Sæt mig ned, Thor. Nej, Jonathan. Sæt mig ned. Thor, det er... Ja, tag lige det der trofæ ud, tag trofæet ud. Du kan bare kaste den væk, bare kaste den. Bare kaste den væk. Kast den, fucking dræb den, fuck. What the? Det er sådan, søge. Okay, brormand, hjernement. Hallo, jeg skal hjernement, mine små venner. Oh my god! Jeg dræbte. Nej! Oh my god! Nej, giv det! Lille mongol. Okay, brormand. Så gør det. Hvad gjorde jeg? What? Okay, brormand. What the fuck? Hvad så jeg der derovre? Wow! Nej! Ej! Tak. Bare det gør det. Jamen, der er jo måske... Kan sådan bare ud over, okay? Er vi okay? Ja, jeg går lige ned og tjekker på Thor, jeg gør. Hvor er Malte? Er Malte død? Fuck, jeg fik et chok, hvad fanden? Jeg blev taget igen! Jeg blev taget. Hallo, her. Der er en Buck Cooper. Er der en, der hjælper mig? Igen! Nej, jeg har det! Nej, jeg har spændt i spøgelset! Nej! Nej, ikke også mig! Jeg tror spøgelser! Nej, ja. Stop! Tag mod! Yes, der kommer trappetrin. Op. Ligesom babyen. Bare den vejer lidt mindre. Op. Nej. Op. Der er bare en mand. Ja. Ja, jeg kommer Ja. 11.000, det er sgu da. Ej.
hvad er det? Nå, status er, at vi har kun 24. Jo, du går. Kom. Kast ned i et eller shit. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Hvad sker der med den? Hallo. Hvad sker der? Kom her. Vi sætter den her. Det er slet. Vi sætter den her. Vi sætter den her. Jeg tror, vi sætter den her. Nej! Oh my god! Hvor kom babyen? Okay. Shit. What the fuck? Nej! På det i 30 sekunder, så bedre. Det gør. Nigga, how Hitler? They don't understand the things I say on Twitter. Nigga, how? Jeg kan ikke holde den. Nå, men bare hold den. Lidt. Ja, så fast den. Noget bier. Holy shit. Hvad? Hallo, Saxedam, der er 6 der. Gå væk! Helvede, Thor! Der var sådan en base til 8.500 lige her, og så åbner det helt højst.